Hej alle sammen, det er vores første video, fordi vores anden video blev udlagt, fordi min iPad de støtter. Ja. Og ja. Og vi skal lave... Vi skal smage nogle chilier her, Ja. og vi skal se, hvad for en, der startes. Og vi skal lige vise den også. Det der, det her, den han skal smage på, jeg skal smage på den her. Ja, Den her, det er nok den stærkeste, men ja. det taler vi om. Og det er en, to. Jeg skal lige have en lille klat ud på fingeren. Ja. Hvordan gider der ikke komme noget ud, når det er fordi, jeg skal skrue låget af, eller hvad? Ja, det tror jeg måske. Der kom lidt meget ud, Sepp. Ja, men spise. Du har vand her. Jeg skal sgu ikke have det hele. Jeg skal have noget af det. Ja. Der kommer alt sådan noget. Ja, her. Der går bare på den. Jeg skal lige skylle noget. Nej. Okay. Ja, og jeg er lige i gang med at åbne min også, fordi det er lidt svært også. Her, nu fik jeg en lille bitte til. Og så, Alt røg af min jo. ja. Hånd, da jeg gjorde det. Ja. Og nu starter jeg lige med smag, fordi han fik det for meget på. Og 1, 2, 3. Det er stærkt. Ja, det er flot. Ja, hvad var det mange stærkt, det der, Victor? Ja, til Ud af stærke, så giver det 100 ud af 10. ja, og til jeg giver det også, jeg giver min 70, så han var nok stærkt. Jeg skal have mælk. Der er noget mælk. Det går så. Nu skal vi smage på noget sødt. Det er det eneste, der kan finde her til. Og det Nej, var ikke noget vores sødt. første video. Ikke noget sødt. Vi skal smage... Nej, Og heller heller- første video. Nej, vi skal jo smage alting i en Ja. video. Ja, og nu kommer der en ny ting. Ja. Og meget gerne, så må du gerne sende et subscribe. Det er ikke en behøver ikke. sukkerting, men det er en mumitrollkiks. Og vi har aldrig smagt det før. Og vi ved, hvad der vil være bedst. Og det er enten en chokoladekiks Eller den almindelige. almindelig. Chokolade eller almindelig. Ja. Så det skal vi finde ud af. Ja. Her til den her. Nej, men det er du der hen. Vi skal jo begge to smage den her, og så skal vi begge to smage den der. Ja. Godt så. Og vi starter. Prøv at vente, jeg skal lige have min i. Ja. Er de gode til? Vi har jo aldrig smagt det før, så. Jamen, har du ikke spist den endnu? Nej. Nå, okay, jeg troede, det var fint. Nej, jeg er faktisk rimelig god. Jeg giver dem 8 ud af 10. Ja. Jeg skal med dem her. Jeg kan lige tykke munden først, jo. Ja. Jeg smager meget godt. Du glemmer til at se, hvad for en der er bedst. Ja. Se, dem her kan vi nu smage. Det er hvide. Og hvad fanden? De er godt nok klistret. Nå, her tager vi sådan en. Og den er med chokolade på, og så ser vi, om den smager bedre end den anden. Sådan, så smager vi. Det er meget bedre. Den Den her, her, den giver 10 ud af 10. den her vinder. Den bliver 10 ud af 10. Og så finder vi lige noget nyt frem. Så skal vi smage. Nej. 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 Super nej. Nu skal vi smage den her. Ja, du skal smage chili. Vi dør nu. Og det, altså, hvis vi er døde, så må det derfor. Er den stærk? Ja, og det. Vi bare tage noget sød. Okay. Sepp, jeg var heldig, jeg slugte min, men det går helt ondt i min mund stadig. Jeg fik en kerne i min mund, det er dem, der er stærke. Hold da kæft, de står der stærke, var Sepp? Ja. Kom, sæt dig igen. Ja, det var et behag for os. Hvad det du, Victor? Det er dem her. Ja, jeg tager altså bare lige noget shit her. Jeg var lige tage sådan en mulighed. Sådan en her. Ja. Og så skal vi se, hvad for en, der smager bedst. Den her med banan, og den der med, ja.
Nej, den her, den er med chokolade og vanilje, og den her, den er med banan, ja. Så siger jeg, hvad for en, der smager bedst. Vi starter med bananen. Ja. Og den her, den var nok den særligste, og det var den mig. Ja, det spiste jeg også. Ja. Start med banan. Den tror jeg den ser god ud. Ja. Jeg har aldrig smagt den. Ej, den min er ikke gået helt i stykker til. Jamen, det Jeg er ser, jo... den er gået helt i stykker. Ja, og så her. Den er godt. Jeg spørger, om den her, den bliver bedre. Pakken så sådan her ud. Og du kan få dem i normalt. Du kan godt få dem i 3,65. Ja. De er billigere end på normalt. jorden, men altså. Jeg kan få dem på jorden. Folk smider dem bare. Vi fandt dem ikke på jorden bare lige. Nå, hvorfor er det så? Vi købte dem i normalt. Hvad er der? Det er jo på jorden, Victor. På jorden, mener jeg jordtun. Nå. Men man kan også finde det på jorden. Ja, Altså- altså, men der finde det på bars. Da jeg gik i børnehave, så fandt jeg sådan en her pakke. Der var så ikke noget i, men jeg fandt den på jorden. Okay, bare glem, hvad jeg sagde. Og det er nødt til, at vi tætte den her. Og du må meget gerne sætte subscribe. Like og subscribe, ikke? Ej. Og lige smage. Den er bedre end den anden. Ja, Den her. den får 8. Nej, den giver jeg 6. Nå, det siger den 8. Jeg giver den her. 10. Jeg giver den her 7. Ja, i hvert fald så udsigt så var den bedre i hvert fald vores bedste mening. Okay. Så mangler vi. Jeg skal finde lige tænde tilbage, så vores forældre ikke må det her. Jeg ved faktisk ikke rigtig, hvad det er. Det var faktisk heller ikke. Så den her, den skal Sebastian spise, og jeg spiser den her. Så vi kommer ikke til Sverige til at smage det sammen, men ja. Og min om bag papiret ser sådan her ud. Hov. Og Sebastians ser sådan her ud. Og jeg hedder Victor, og Sebastian hedder Sebastian. Ja. Og vores anden bedste ven, han er her i dag, så. Ja. Han hedder Karl, og han kan heller ikke. Han kunne ikke komme, fordi Ja, han måtte ikke. Han måtte ikke. Sin far, åbenbart. Ja, åbenbart. Også lidt. Vi ville jo selvfølgelig gerne have haft ham her. Ja. Det er en anden dag. Jeg har spist en tip. Så om jeg kommer til at spise kamp med dem. Den er virkelig god. Okay. Jeg giver den... nej, ikke 5. 7,5. 7,5. Så kan jeg se, hvor meget det er min. Din er med æble. Min er med kirsebær. Det er nu, jeg begge to lænderne. Fordi at her... Er der med chili? Nej, den er... Det er fordi, du ikke spiste den hele. Spiste du den hele? Ja. Og så her, så tager jeg min. Jeg tror, jeg giver den 7. Jeg kunne lige finde en anden ting, vi også skal med. Jeg tror, jeg giver den 7. Helt klart. Min mor derhjemme. Det er vi. Nej. Jeg slukker lige på pagen, Victor. Okay. Det var så pagen, vi tog en på strøm. Ja. Og det hele taget, så kan man jo også betale for, at vi har fjernsynet tændt. Det er noget latterligt, ikke? Og der er den her. Ja, men den har vi altså lige så meget. Nej, det er ikke den. Den er med. Okay. Du tager den? Ja, det hører jeg. Hvem vil du snakke? Det er fordi, jeg har sådan noget mærkeligt lort på, når man ikke slutter bare, når man kun slutter på PlayStation. Nå. Der er også Marabou. Sådan en appelsin Marabou. Der er ikke så meget tilbage. Jeg har ikke smagt den. Se, på du smagt sådan en? Ja. Har du smagt den her?